Han starter? Okay, fint. Vi vil gerne finde a og b i en potensvækstfunktion. Og en potensvækstfunktion, den ser sådan her ud. Fx lige med b gange x i a. Ja. Vi skal så udlede a ved hjælp af, at vi har en skæring med, vi har 2 punkter. Vi har x 1 og y1. Vi har x2 og y2. De her 4 punkter skal vi så henholdsvis putte ind i vores funktion, og så bagefter udlede af. Og det gør man på den her måde, hvor man så siger y1 lige med b gange x1 i a'ene. Og denne her, de her 2 punkter bliver så henholdsvis til y2 lige med bx2 opløst af. Og så bruger vi det princip med, at vi ved, at da begge de her 2 grafer er, eller de her 2 punkter ligger på grafen, så kan vi dividere den her med hinanden. Det gør vi med, at vi dividerer den her med den der. Så vi skriver det op på den her måde. Yes. Smukt. Og det vi så gør, det er, at begge b'erne, de går fra hinanden, fordi at de bliver divideret. Og derfor har vi så et udtryk, der siger y2 divideret med y1 lige med x2 opløftet af divideret med x1 opløftet af. Og så skal vi så bruge en potensregel for at få det her til at blive sådan nemmere. Og den potensregel siger, at vi kan putte hele det her i parentes opløftet. Så det vil sige, at det vil så blive y2 divideret med y1 lige med x2 divideret med x1 i a. Yes. Og så skal vi så bruge logaritmereglen til at få vores a hernede foran. Og det vi gør, det er at tage logaritmen på begge sider. Så det er log til y2 over y1 til lige med log til x2 over x1. Kan man se, hvad man skriver? Okay. Det er perfekt. Fint. Og så bruger man en logaritmeregel, som siger, at vi kan tage a ned og gange med en foran. Så det der så kommer til at se ud, så kommer det til at se sådan her ud. Lige med a gange log til x2 over x1. Og det sidste, for at få isoleret vores a, så dividerer vi med log x2 over x1 på begge sider, hvor vi så til sidst hvor det her så bliver slettet, hvor vi så til sidst vil have en log
y2 over y1 divideret med log x2 divideret med x1 lige med a. Og så har vi udledt a. Så det er egentlig beviset, vi har lavet her. Så for at finde vores sidste konstant b, der har vi egentlig bare vores funktion, hvor vi så kan kalde fx for y. Så nu kommer til at se sådan her ud. Og vi kan så kalde det for punkterne y2 og x2. Og så er det egentlig bare at isolere b, hvor vi så dividerer med x2 i a'ene på begge sider. Og så vil vi få y2 divideret med x2 i a'ene lige med b. Og så på den måde har vi isoleret begge vores konstanter i en potensfunktion. Smukt.